Velkommen tilbage til Anna og Lærkes blog. Hej. Ej, vi har tænkt os at vlogge lidt videre i DK. Bare fordi vi har ikke en skid at lave. Og det er egentlig grineren. Der er sket så meget. Ja, du har jo været alene i 3 måneder på rejsen. Og kommet hjem den 19. marts. Jeg har været hjemme 3 måneder uden dig og lavet alt muligt. Jeg har haft lidt svært ved at være social, fordi jeg har haft sådan ud af kroppen følelse, hver gang jeg har været sammen med mennesker, og hver gang jeg har skulle præstere og være social og sådan. Men er det sådan, du har haft det? Ja, lidt. Ja. Og så er jeg bare sådan, jeg giver lidt op, så jeg sådan, jeg overfører ikke. Og sådan, det er jo slet ikke, jeg tror ikke, det bliver ved med at være sådan, men jeg tror bare lige nu, jeg står i en periode, hvor jeg lander og har vildt svært ved at holde styr i mit hoved på hans samtale. Jeg har så svært ved at fokusere, det er helt crazy. Det eneste, jeg kan fokusere på lige nu, er at male, udrette, ikke være social. Det vidste jeg faktisk ikke, du havde det sådan. Nej, det er sådan, jeg har det hele tiden. Så. Ja, kom. Nej, men det er det. Hvad er det? Ja. Hvad tænker du om det? Ej, du skal ikke have dårlig miljøet, eller hvad det her. Du skal ikke være ked af det. Jeg er jo ikke ked af det. Det kan være, du skal lave nogle mavebøjninger og træne dit hatterchakra. Fordi det er der, din skaberkraft sidder. Og dine relationer. Ja. Relationen til dig selv og til andre. Det er mavebøjninger. Det var nemt nok. Jeg kan mærke faktisk bare ved at have trænet de her 20 minutter, 4 dage, at det faktisk har gjort noget mere stabilitet ned i min krop. Ja. Og jeg føler mig hjemme. Velkommen til hverdagsblokken med Sødelsesdrydde. Ej, det siger du. Jeg er på vej, fordi jeg vil jo gerne leve min kunst. Men nu har jeg besluttet mig for at få en lille et arbejde, der er nemt og hyggeligt. Hvor jeg kan male meget ved siden af. Så vi skal hen på en skole og snakke med dem. Omkring, om jeg kan få et arbejde i deres kantine. Nå ja, og jeg har meldt mig til en yoni-dampningscirkel. For at få et bedre forhold til min yoni. Altså det, den her blog skal handle om, bare lige for at præsentere det, er, at vi har en hverdag med mange drømme. Og vi vil rigtig gerne opnå dem alle sammen-agtigt. Og mit er blandt andet at få et bedre forhold til min krop, uddanne mig til alle mulige holistiske spændende ting, og være sanger inden på samme tid. Fucking sejlerne. Prøv lige at høre det selv. Det lyder så godt. Gør det? Ja. Min drøm er at leve min kunst, åbne mit eget tøjbrand med min kunst, og rejse jorden rundt stadig og efterlade billeder, og få en masse fucking fede muligheder med min kunst. Altså leve i overflod, ikke? Vi vil gerne leve lidt i overflod nu. Ja, nu er det fandme i gang med det. Ja, så men et skridt ad gangen, og processen er lige så vigtig. Og velkommen back til Soto Sisters. Soto Sisters. Jeg håber, I vil følge med. Soto Sisters. Ja. Walking around, confusing my own spacey thoughts. Walking around, thinking about you and thinking about what we could be. Jeg vil gerne synge en af mine egne sange, der hedder Fine Art. Jeg har taget min far Knud med og hans ven Lasse på hver deres guitar. Og den starter her. Og jeg hedder Anna. Hej Anna! Trees fall sometimes, we did too, a
As much as I wanted to work out, it wasn't the plan with you. Tak. Så, hej blog. Hej bloggen. Vi har købt en campingvogn. Som vi bor i hjemme hos vores søster Sarah. Vi skal i hvert fald have gang i nogle creative projects. Det bliver spændende, vi skal bo i den her. Så de næste i hvert fald. Jeg synes, vi skal lave det der til en cirkusvogn. Altså sådan skrive cirkus på. Altså køre rundt og lave cirkus rundt omkring. It's the best idea I have ever heard. Yeah. Yeah. Velkommen til new season of Travel Sea Stars. Nu skal vi bare rejse hen i vores søsters have. Så... Den blev knækket af. Er den stille? Nå ja, jeg kan godt se, hvad den ser. Ja. Så nu skal vi sætte det i stand. Se der på vores elskede mor. Vil du gerne? Vi sidder aldrig hjemmefra, Lars. Enighedskollektiv. Ja, det er det er det bedste kollektiv. Nej, hvordan har du det så? Okay, vi snakker om, at nu er vi lige på vej hjem til Anna for at gøre hovedet rent og pakke hendes ting. Og vi har jo fået campingvognen hjem, og jeg har lige haft et mental breakdown. Og jeg kan også bare mærke, at, sådan, at jeg synes, det er til dels hårdt, at sådan, eller sådan, jeg har nogle skrækscenarier i mit hoved om, at vi igen skal til at bo sammen på så lidt plads. Fordi det var ved at gå så galt i den lille bil, da vi var på tur, ikke? Ja. Anna, så er det seriøst, jeg har lige grædt. Ej, sorry. Ja. Ja, men det var rigtig nok alt, hvad du siger. Så bare fortæl videre. Anna ville have, at jeg filmede nu, fordi vi skulle være autentiske. Så ja. Be fucking authentic. Okay, det er fordi, at Lærke har grædt hele vejen fra Sydhavnen hjem til vores far. Det er bedre nu. Vi giver det her et skud, så må vi se, om vi kan holde hinanden ud. Det må bide eller briste. Det håber jeg da ikke. Bære eller briste. I'm a crier. You're a crybaby, men du er også krabsig ascendant. Du er krabsig soltegn. Ja, men jeg løver i ascendant. Jeg løver i måne. Det er mine følelser. Der er jeg tvilling. Jeg tyr i soltegn. Ej, men det er din krabs ascendant. Ja. Nå, men nu er vi i hvert fald på vej hjem til Anna for at gøre hovedet rent. Okay, vi ses. Hej. Ja, hej. Hej. Så har Anna gjort hovedet rent på sit gamle værelse. Og flytter ud i dag efter 4 måneder på staden. Har du noget at sige til det, Ananas? Det er lidt hårdt. Ja. Så nu skal vi flytte i campingvogn. Ja. Så vi skal hjem og male nu. Vi har lidt travlt. Ja, vi skal hjem og male, og så skal vi gøre så meget vi kan i dag, så vi kan flytte ind i morgen. Det kunne være drømmescenariet, ikke? Okay. Godmorgen. Morning. Godmorgen, mor. Vi skal da filme, når jeg maler campingvognen. Det har vi da også tænkt os. Det er derfor, vi vlogger. Hvad hedder det? Vi skulle jo have malet i går, men vi endte med at Anna brækkede sig, og jeg har bare været syg de sidste 2 dage, så vi endte med bare at ligge. Og være syge. Så... Har du et andet forslag til billedet på barselsholdet? Så i dag skal vi hjem og... I dag skal vi hen og male campingvognen. Og her har vi vores lille skat. Skal vi lige gå ind og kigge? Vi skal have det her af og male gulvet i dag. Her bor mig og Lærke i sådan 120 lille bitte seng. Men altså, den er hyggelig, og prøv lige at se, vores udsigt er bare grøn. Grøn. Og grøn. Vores storesøster Sarah bor derovre.
og hendes lille familie, kæreste og to børn. Så har vi sygt meget skabsplads til alt. Og vi skal have købt et køleskab, som skal stå her. Her er vores lille køkken, så vi skal have en kogeplade, så vi kan lave mad herude. Så skal vi have købt nogle plader, så vi kan få ordnet det her. Ja. Det tror jeg faktisk var det, så far. Så det der af og maler det. Ja. Yeah. Så er vi på vej ned til at hente nogle plader, ja, så vi kan hænge dem op i loftet, ja, og lave nogle lyserøde skyer. Ja. Så har vi købt en kogeplade, så vi kan lave aftensmad, morgenmad og frokost. Det nye tider, det er en opgradering af The Little Blue. Ja, det er det faktisk. Nu er det ikke bare på budget. Nej, nu er det på budget. Det bliver så fucking godt. Nu skal vi til Kløvermarken, have nogle flere, eller se om der er nogle plader. Ja. Og så skal vi ellers få malet lidt færdigt, så vi kan flytte ind hurtigst muligt helst. Er der noget der? Jeg tror bare sådan en her silkemat. Det er så fint. Overmalbar 4 timer. Dækkeevne. 5 stjerner. Den koster 170. Det var fint. 4 timer? Det er altså ikke så lang tid. Nogen tager det ud 24 timer. Jamen lad os tage den. Der er der også en restaurant. Er du sulten? Ja. Det er vi også. Ja. Vi skal bare snart hjem og have noget mad. Hvor er den, tror du? Jeg tror, den vej. Den vej? Er det ikke den, der er i indgangen? Men jeg er i hvert fald tørst i at slutte, når der er et moment der. Det skal optages, at du tager den første bid, Luca. Jo, pas på. Det bliver så fucking flot, seriøst. Og så får vi nogle lyserøde skyer heroppe. Ja, det bliver så cute. Sebastian har lige været en engel og skærer dem ud, så det ligner skyer. Så skal vi have malet gulvet ternet bagefter i grå farver. Det bliver altså sådan, fuck the next level det her hjem. Ja, det er ret grinerende. Det er ret fedt. Jeg føler også, når man skal bo i en campingvogn, skal man også gå all in. Ja. Altså, og ja. Så også bare sådan, når vi engang bliver gamle og grå og kedelige. Så kan vi sige, at vi har boet i en lyserød, den lyserøde sky som unge.